Du bare sat ham der. Jeg kan kalde på hende. Tal op. Han går lige til den. Bare kald ham op. Han er på vej. Det er hun ikke. Nu skal I stoppe ham. Ja, så skal han lige have en gang til. Mandy nu. Han har ude i munden. Ja, men vi skal lige også passe på. Ja. Det er det, jeg sagde. Ja, men det kan gå galt nu. Jeg tror, du skal slå